IQ-test af børn. Hvad er det, og hvad kan vi blive klogere på? Først og fremmest så giver en IQ-test os et tal. Det tal er identisk med barnets IQ. En IQ-test kan måske lyde skræmmende for nogen, men i virkeligheden er det en af de mest anvendte værktøjer, man bruger til at rådgive skoler og dagtilbud, altså lærere og pædagoger, i hvordan de kan understøtte dit barns læring bedst muligt. Det er dog sjældent IQ-tallet alene, der er interessant, men hvordan barnets forskellige indlæringsdomæner fungerer. En IQ-test måler på 5 forskellige indlæringsmæssige domæner hos barnet. Jeg vil gerne forsøge forenklet at beskrive for jer, hvad disse 5 domæner omhandler. Første domæne omhandler verbal forståelse. Her måler man blandt andet på barnets ordforråd og sproglige formåen. Andet domæne er den visuospatiale forståelse. Det omhandler barnets evne til at bearbejde visuel information, altså det vi kan se med øjnene. Tredje domæne omhandler ræsonering. Det er barnets evne til at problemløse, tænke i strategier og mønstre og overføre viden fra en sammenhæng til en anden. Fjerde domæne omhandler arbejdshukommelse. Det er barnets evne til at optage information og bearbejde den i korttidshukommelse. Femte domæne er forarbejdningshastighed. Forarbejdningshastighed fortæller os noget om, hvor effektivt barnets hjerne arbejder med en simpel opgave. Barnets resultater inden for de 5 domæner kan give os værdifuld indsigt i, hvordan barnet optager og bearbejder ny information og viden, og dermed lærer bedst. En IQ-test kan være et meget gavnligt værktøj, hvis man har et barn, som underpræsterer i skolen, eller som har svært ved at lære nyt materiale. Omvendt kan en IQ-test også være værdifuld, hvis man har et barn, som lærer utrolig hurtigt, arbejder på et højere niveau end de jævnaldrende i klassen, men måske har nogle andre udfordringer. Det kunne typisk være sociale udfordringer. Jeg bruger en af verdens mest gennemafprøvede og anerkendte IQ-test til børn og unge. Det er en test, som kun uddannede psykologer må udføre. Det er i øvrigt den samme test, der bruges i kommunernes PPR-afdelinger og i psykiatrien. Er du blevet nysgerrig, og vil du gerne vide mere, så tøv ikke med at kontakte mig.